Er du klar med... Ui! Det gik stærkt, mand. Ja. Filmede du det? Hvad? Ja, nu er det fik jeg da. Ej, Viggo må være sulten. Hvad? Tror du ikke også, far? Ej, den river sgu... Viggo. Hey, jeg håber ikke, den har revet hovedet på ham. Den står bare og bliver kvalt midt på maven, mand. Jeg håber ikke, den har bidt Viggo. Jeg tror ikke, den har. Den er allerede død, nærmest. Den anden ved nok slet ikke, hvad der skal ske. Hvorfor filmer du også altid, når der er en skade? Ej, den har bidt den lige i hovedet. Lige i øret der. Den lukker øjnene. Det gik stærkt. Ja, det gjorde den. Det lurer man dør, når man blev kvalt. Men nu tror den lige, den skal æde fra øret af. Ej.